Hej bloggen. Jeg vil sige, at alle øjenskygger, de kommer fra den her palette, som er Coastal Sands 252 palette. Hvad jeg starter ud med, det er, at jeg tager sådan en hvid skinnende farve, der er glitter i, meget små glitterstykker i, og det ligger jeg i det inderste af øjet for at åbne øjet op og få det til at se frisk ud. Herefter så tager jeg en mat hvid, og den ligger jeg så på hele øjenlåget. Man kan bruge sine fingre, eller så kan man også bruge en børste, som jeg viser herefter. Og jeg vælger at bruge en hvid, fordi jeg gerne vil løse øjenlåget mere op, samt også fjerne alt overskydende olie, så det bare ser mat ud, så det giver det her lidt pin-up-effekt, som vi har set i mange pin-up-looks. Hvad jeg så gør, det er, at jeg tager den her lyseblå, og herefter tager jeg en lidt mørkere, en lysebrun og en mørkere brun, og det lægger jeg lige i mit crease. Og ja, så først så bruger jeg den lyse, og så blænder jeg, og så herefter så tager jeg så den lidt mørkere og skaber lidt mere dybde. Selve øjenskyggeprocessen, den er ikke så spændende, men den viser, at altså, den gør det hele sådan lidt mere elegant, og ja, det er i hvert fald noget, man kan have på til hverdag. I forhold til de andre looks, jeg har vist jer, som f.eks. smoky eyes osv. Så det her, det er sådan lidt til jer, som er lidt mere tilbageholdende, men gerne vil have sådan lidt pop til looket. I hvert fald så tager jeg min eyeliner nu, og den her, den er fra eBay. Og så lægger jeg en meget tynd linje. Genstande, som kommer fra eBay, dem kan jeg ikke linke til jer desværre, fordi at auktionerne, de er forældede, og så bliver de slettet. Så jeg kan ikke linke dem til jer, men I kan finde alternativer derinde, bare ved at gå ind på ebay.com og så søge selvfølgelig efter tingene. Nu så tager jeg den her mascara fra Lancôme. Jeg kan ikke huske præcis, hvad den hedder, men det er i hvert fald deres Doll Edition. Og så forlænger jeg mine øjenvipper. Man kan også bruge falske øjenvipper, men igen, så er det et look til dem, der er lidt mere tilbageholdende, så i hvert fald så er mascara godt nok. Ja, vi kan ikke gå rundt med kun én jo, eller et øje fyldt med, eller et flot øje og et mere normalt øje, kedeligt øje. Så i hvert fald så bruger jeg lige lidt tid på at få det andet øje gjort klar, og selve looket, det tager ikke så lang tid at lave, men i hvert fald hvis man har 10 minutter til sin hverdag, og man er vant til det her look, så kan man i hvert fald, så er det her looket, man kan bruge. Herefter så definerer jeg min øjenbryn med det her eyebrow kit fra Wet n Wild. Og jeg definerer bare min øjenbryn egentlig. Yes. Så tager jeg min foundation, også fra Lancôme, og min børste fra Coastal Sands. Og så lægger jeg en foundation. Jeg fokuserer mest under øjnene, fordi altså, som I kan se, så har jeg... Så ja, jeg ser træt ud, så i hvert fald putter jeg foundation derunder for at dække de mørke render. Og herefter så bruger jeg i hvert fald ikke særlig meget foundation rundt i ansigtet. For at få det hele til at se lidt mere polished ud. Så tager jeg en bronzer, og så tager jeg også den her børste fra eBay. Her kan I bare skrive stippling brush, og så dukker den op. Og så lægger jeg den i et C på mit ansigt. Og ja, jeg lægger den på kinderne for at slænde mit ansigt ind og få mig til at se tyndere ud i ansigtet. Hvorefter jeg så også lægger lidt på panden for at få lidt mere solbrun look. Så tager jeg så og sætter min foundation med den her sættepuder. Og jeg bruger heller ikke særlig meget her. Less is more, og det skal man huske. Man har ikke brug for så meget. Så ja, det bruger jeg bare til at lige få foundation til at blive på plads. Så tager jeg den her bronzer, blush fra ELF, der hedder Candid Coral, og den lægger jeg på kinderne for at bringe lidt mere liv til looket, fordi lige nu så er det ret sådan gråt, men det er meget sådan naturligt skønt, og så vil jeg gerne vise jer et alternativ også, fordi at der er nogen, der sagde, at de også ville have det med lidt pop i det, eller noget, som er flot, og ja, måske er det her ikke looket, man kan have på til hverdag. Eller det kan man jo gøre, men det kommer til at tage lidt tid. Men øvelse gør mester, og når man laver det samme look hele tiden, så bliver man virkelig hurtigt til det til sidst. Men igen, for at spice looket op, så kan man tage
hver dag, så kan du måske skifte, hvad for en farve du vil have under øjet. Jeg viser det lige efter, men i hvert fald så kan du lægge en farve under øjet, som vi kan se her, hvor så at det giver det lidt mere, gør det lidt mere spændende. Mange tak for at kigge med. Vi ses.